Jo, mit navn er Orakelorama. Jeg er blevet givet den her rimopgave af Peter P.T.A., som er min homie fra fortiden og nutiden og fremtiden og al evighed formentlig, forhåbentlig og alt det andet gode. Når ens homie giver en opgave, så kan man ikke rigtig sige nej til den. Især ikke, når man også synes, den er lidt sjov. Og især ikke også, når man synes, at ens homie Peter P.T.A., han er en super mega fed fyr. Så selvom at man så ikke har rørt det der med at rime i årevis, så gør man det sgu alligevel. Men det man ikke gør, det er at rime fra toppen af huen. Man rimer ikke freestyle i den klassiske forstand. Men selv på wake-up show og så videre, så gjorde det jo heller ikke rigtigt. Der var det også direkte for tekster og ting og sager. Så nu tænker jeg, at selvom jeg altid har været imod dem, så i stedet for at skuffe eller gøre mig selv til endnu mere grin, end jeg formentlig kommer til at gøre, så giver jeg mig selv en chance. Så jeg har skrevet lidt, og her kommer det. Jeg fik den olympiske fakkel overrakt, da min mand P.T.A., der for nylig vandt guld i gakket hårpragt, droppede altid friske rim og værtskab videre til en særling, hvis rim engang tryllebandt unge konger, ligesom Merlin. Og nu fik I færden, men hvem er han? En lært med en stil, som ligesom mig er lige langt hvad, ikke er pærdansk, men er besværlig og besværet, der korresponderer ligesom Erkan Øste med de fordomme, der møder en pervers mand, der tænker helt ud ved stjernen. Månen, fersk fra havbunden med en forskruet tilgang til det sind, må jeg erkende. Gennemskuer dig på min indre skærm, mens jeg klar til at dit ærne læser dig, tærper dig, sætter min morgenstjerne i din hjerne. Det er mit bogmærke, vogter hvis du fjerner den. Kom se mig under den røde lanterne. Jo, det er sjovt at se. Det er faktisk så sjovt at høre dem, der har været her et lille minut rap af melankolske. De sidder der og tænker tilbage på minder, der er utrolige. Må ikke skulle tage tilbage til Harskoven. Du er på den anden sti, se. Troldmanden kriger og elveren venter på, at du kommer tilbage til fantasien. Nu må jeg slukke den kridhvidløgn for der, hvor jeg kommer fra, dit shit whack. Spild, slid, støj, alt hvad der kommer igennem dine bidende øjne på stilgat, dit citat eller genfortælling af, hvad du synes, der er dope. Du er en fucking joke. Jeg har slidt og øvet mig i over 20 år og stakkevis af demoer til at demonstrere, hvordan jeg nakker dine idolers egoer. Fortæl mig, hvem der er gået her før mig. Du kommer til at følge mine fodspor ud i et hav med hver et skridt af bølge. Vi kan se, hvem der er størst. Når jeg kigger ned og ser dig drukne, mens jeg rejser mig mod himlen, fortsætter ud i rummet. Du kigger op mod lyset, falder forbi skib, der er sunkne, lægger ved mine fødder, som forlist lige på bunden. Jeg er det andet menneskeskabte værk, som du kan se fra månen, men slører billedet for at skåne dem, og skåne det vores. For jeg tager Skandinavien tilbage gennem rap som et trojansk hestelem. Svenske blondiners bedste ven, jeg er menneske, men jeg går imod forandringer med en mine og tester det, mens I næsten ender med at gøre ting, der ligner incest, men vent følelser fra en tølpers gangsterrap er favorit som lever på steg. Om det rap eller personligt kommer I aldrig ind på mig. Ja. Yeah. Håber, at I kunne lide det. Jeg sender den her ildhamrende, fucking varme, glødende fakkel videre til min gamle homeboy. Den første person, jeg rappede sammen med. I hvert fald live. Den gode Martin Fætter BR. Yeah!